Tidligere blev min hud ofte tør og irriteret, når jeg tog brusebad. Al hud, uanset hudtype, har en naturlig pH-værdi på 5,5. Nogle shower gel har en højere pH-værdi, som kan gøre huden tør og irriteret. Natosan pH 5,5 shower gel har derimod samme pH-værdi som huden. Det betyder, at huden bliver ren, samtidig med at bevare sin naturlige fugtbalance. Natosan pH 5,5. Det rigtige navn for sund hud. I've got it all under my skin. So come on closer and taste what's inside of me. I've got it all under my skin. For uden Nicoline Appelsin kan du nu også få greb og citron på halvliter flasker. Hvad skal der til for at tabe sig de overflødige kilo? Endnu en sultekur. Stenhård aerobic. Kedelige kalorietabeller. Eller knastørt pulver. Du kan nøjes med Suchan, den kinesiske slanke te. Drik Suchan hver dag, så kan du spise helt normalt og alligevel tabe dig. Suchan. Slank. Uden at røre en finger. En bums. Er du gal? Man får altid flere. Man kan ikke blive fri for dem. Du kan gøre noget ved bumserne, inden de gør noget ved dig. Med Clearasil Tonic hver dag. Clearasil trænger ned i porerne, rengør i dybden og dræber op til 65% af bakterierne, før der dannes bumser. Hvem vil have bumser? Bumser? Mig? Du er gal. Clearasil Tonic hver dag. Gør noget ved bumserne, før de gør noget ved dig. Krigen tog hans syn, og han lærte at bruge sine andre sanser. Not bad for a blind man. Blindt raseri i nat, 10 minutter over midnat. Erik er på vej hjem fra Paris med en lille overraskelse til sine forældre. Mine forældre aner overhovedet ikke, at jeg er gift med. Og Erik, I er fra toget til sin egen forlovelsesmiddag. Han aner det ikke engang. I vil have mig forlovet med Irene i aften? Ja, tak. Der er kun én her i verden, jeg har lyst til at kysse. Erik, du må forlove dig med mig i aften. Hvad må jeg? Nej, shh. Og Colette viser sig at være den perfekte stuepige. Kvinder er sgu mærkelige. Nej, hun er som ikke spurgt mærkelig. Hun er bare fransk. Jeg elsker dig. Jeg forelsker dig. Forviklingskomedien Min Kone fra Paris torsdag 20.30 præsenterer sig Træstjernet, Danmarks nationalpålæg. Vil du være årets stjerneskud? Nu kan du melde dig til. Send et kassettebånd, hvor du synger en kendt sang, og vedlæg et foto og en kort beskrivelse af dig selv. Send det hele til MTV Produktion, Langebrogade 6A, 1411 København. Og husk, mærk kuverten, stjerneskud.